hernede. Nu skal det vise mit hår, det er for tyslet, men jeg har ikke lige fået det. Men i dag vil vi simpelthen lave sådan, fordi i går var det jo nytår, og vi var ude og sige godt nytår, og så fik man noget fra de andre folk der. Og så vil jeg lave sådan, at det vil jeg have fået, hvad jeg aldrig har smagt før. Det vil jeg så give point. Og jeg ved ikke helt, fordi jeg har allerede spist en. Det er den her, men den er virkelig god. Jeg elsker de her Turfix, eller hvad de hedder. Sådan med... Den her var med ananas, så er det med watermelon, altså vandmelon. Så er det med jordbær, og der er med kirsebær og æble. Jeg tror, den der æble der, det bliver min yndlings, for jeg elsker æbler. Håndæble. Så ja, lad os gå i gang. Den her, den vil jeg faktisk gerne give en 8. Den er rigtig god. Så tager vi den her. Så det er sådan en lille bømmeagtig. Den er god. Det vil jeg nok give et etter. Hvad med nogle vejk så? Så tager vi den her jordbær, som er i en pink. Det er sådan. Perfekt for det. Det er sådan noget indeni. Jeg tror, det er sådan noget jordbærmarmelade-agtigt. Jeg vil nok give en 5'er. Lad os prøve kirsebæren. Er det sådan en blå pakke af den? Nej, ikke lille pakke. Den ser faktisk rigtig flot ud. Sådan lige. Det er ikke lige præcis den bedste. Den vil jeg nok give en 2'er. Okay, så skal vi have den grønne. Og den glæder mig mega meget til, fordi jeg elsker grøn æble. I love this. Det er grøn æble. Ja, det er grøn æble. Det bliver anvendt. Så vil jeg give 10 til. Det er det bedste. Jeg har aldrig smagt den her. Ja. Det tror jeg i hvert fald ikke. Jeg har aldrig smagt sådan en grøn af dem her. Så lad os prøve. Jeg ved ikke, om det er lys eller mørk chokolade.
Og det var for sådan noget hasselnød i det. Nu er den god. Det vil jeg nok give en 7. Jeg vil sige, hvad vi ellers har. Der er nogle stykker ting, vi ikke kan lege, når jeg faktisk har ikke smagt før. Ja. Jeg skal prøve den her blå. Det er nyt hende. Sådan noget kokos. Og så vil jeg godt, jeg kan lide den. Jeg kan godt lide kokos, ja, men ikke sådan helt. Det er ikke lige præcis den bedste til at spise det, så ja. Nå ja. Nej, det var en til at vælge, men nu ikke gider jeg at spise det. Det var skidte. Det var en teddyblå. Men i går, der hvor vi holdt, der følte vi meget af, og vi havde sådan noget slim med, at vi skulle sprøjte på altså jorden, altså ude på vejen på fortet, der var bilen holder. Og da vi gjorde det, og her i morges, da vi skulle få det væk, vi har ikke fået af væk, for det har også på græsset. Men det så stadig sådan lidt fast på jorden, farven er der, men det går væk efter noget på måneder eller sådan noget. Det gjorde det i hvert fald sidste år, så det håber vi altså ikke år. Men det var mega sjovt, da vi skulle rydde op, der var det sådan lidt tjep, og det var sådan lidt hissig, vi var sådan lidt, men i går, der sov vi så ude, hvad der kaldes et fælleshus. Altså hvor alle mødes, hvor alle personer, der bor, altså der er 2 veje her, 2 forskellige navne på vejene her. Og det er kun de 2, der må lege det her hus. Og så vi bor ikke her på de her 2 veje, så der prøver at lege med en farfar lidt til os. Og så har vi sovet her i nat. Det her flotte hus. Et flotte værelse. Og så har mine kusiner og min faste og hendes kæreste sovet ude på gangen. Det var mega hyggeligt. Vi gik i seng til 5 minutter i 3, tror jeg det var om natten. Og min lillebror, han er kun 4 år, han gik samtidig i seng med os, så det var sådan lidt vildt i det. Men han faldt i søvn ved 3:30-tiden, tror jeg. 3:30-tiden, tror jeg. Så ja, men det var rigtig hyggeligt. Men lad os nu komme videre. Jeg skal se. Den meget hård, hvis det er med at give en femmer. Så vi sådan her. Det ved jeg ikke til at åbne. Så har vi dem her, og dem kender de fleste nok. Det er sådan nogle mini-smarties. Sådan. Det er sådan nogle mini-smarties. Der var med og et stykker. Så ja, det er mine. Hov.
Jeg elsker dem. Hvor tager vi sådan? Okay, det går. En twist. En fransk twist. Fransk twist. Sådan en chokolade med skumfidusen i. Så vil jeg nok give og det smarteste var en 4. Nej, en 10'er. Den her fransk twist vil nok give en 8. Skal jeg spille lidt af den her? Jeg bare lidt der. Det vil jeg klart give 10. Okay, så har vi en nisse, som er fuldstændig smadret efter en lang tur udenfor. Godt. Altså, den giver en jeg tror, jeg vil give den en det er svært, men jeg tror en 8. Ja. Den gider jeg ikke at spise. Den kunne vil jeg heller ikke spise. Nej. Okay, det bliver ikke en 6'er. Hvor er sviner?